Ja, i den her video, der skal vi kigge på do-omskrivning på engelsk, og lad os prøve at se, hvordan man gør det. Do-omskrivning på engelsk har tre regler, så man skal simpelthen huske tre ting for at kunne lave do-omskrivning på engelsk. Man skal kigge efter sætninger med not. Altså sætninger, hvor not er en del af sætningen, der er der højst sandsynligt do-omskrivning på engelsk. Ikke altid, men ofte. Så skal man kigge efter spørgende sætninger. Hvis man har en spørgende sætning på engelsk, hvor man kan besvare en spørgende hovedsætning, man kan besvare med ja eller nej, så er der højst sandsynligt do-omskrivning på engelsk. Og sidst kan man kigge efter det, der hedder en fase, og det betyder egentlig sætninger, hvor man gerne vil lægge lidt ekstra tryk på det, man siger. Der kan man bruge do-omskrivning. Lad os prøve at se nogle eksempler på det. I forhold til benægtende sætninger, så er det altså sætninger, der benægtes, hvor verbet benægtes med not. Lad os tage nummer 2 her. He arrived the next day. Der vil man ikke kunne sige, he arrived not until the next day. Her bruger vi en do-omskrivning. Og det, der kan være tricky og svært med do-omskrivning, det er, at når man skal omskrive med do, så er det altså det her verbum, der bliver bøjet i tid og person osv. Så vi lægger mærke til, at arrived her står i datid. Derfor skal do omskrives til datid. Og tredje person ental, fordi det er he her. Og så har vi altså hovedverbet arrive, som er i infinitiv, altså den her navneform.